Ja, hej Agnes. Nu skal du se her. Vi er i gang med den her Scarborough Fair, og du skal se lige et par ting, så du rigtig kan komme i gang med at nøgle med den. Nu skal du prøve at se. Det der er, det er, at vi laver en fingerspil, som er lidt anderledes end dem, vi har haft før, men egentlig meget enkelt. Den siger, jeg tager lige på løse strenge her. I, først i spredt stilling, og så i tæt stilling. Prøv at se. Spredt, tæt, spredt, tæt. Og så læg mærke til, at tommelfingeren, det er kun den første tommelfinger, som er betonet. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jeg har sat capoen her i fjerde bånd. Den skal egentlig op i syvende, hvis det skal være helt rigtigt, ifølge indspilningen, men det, jeg synes, den bliver lidt pjevset deroppe. Så fjerde, synes jeg, er et godt sted at sætte den. Nu skal du se her på din node her. De to takter der, det er sådan ligesom hovedideen i det, og det er dem, jeg lige prøver at snakke lidt om her i starten. Nu skal du prøve at se her. Der er et greb, der ser sådan her ud. Man tager pegefingeren og langfingeren, kører tilbage her på sådan en D eller en A, 8-9. Den der mærkelige en der, anden fingeren glider der. Prøv at se, når jeg sætter brydningen på. Jeg skal lægge mærke til, at takterne starter i hvert fald med to løse. Det vil sige, at du behøver ikke at flytte den lige på et sted. Der, men prøv at se. Jeg forsinker det lidt og siger spiller her. Delen i den, og så ellers er det noget, du kender. Der er for eksempel den her G, som vi har haft rigtig mange gange. Og den kommer tre gange i forskellige afskygninger. Jeg lige satte en rød streg under første gang der, anden gang hernede, hvor den fylder to takter, og tredje gang der, over på side 2, hvor den også fylder to takter. Lidt variationer af den samme, at du har tredje finger nede på den sjette streng, og så kører de her. Det er den, der står ved anden linje. 1, 2 og 3. Den, der står nede i nederste linje, læg mærke til, at der er en meget lang bas, der holdes helt hen til det sidste slag i anden takt. Prøv at høre her. Bas. Og så den, der ligger lige ved sideskift, lyder sådan her. Og læg mærke til lige der, hvor vi rører på side 2, at man laver en dobbelt hammer on og pull off. Hammer on og pull off, samtidig med at du den her på. Det er ikke helt enkelt. Jeg skal lige prøve at se. Ja. Der har du den. Ellers er der ikke så frygtelig meget. Der hvor jeg har markeret med en grøn streg nederst på side 1 der. Jeg plejer at kalde det en baglæns blackbird. Prøv at se hvad den siger. Og starter med den, der er G i bassen, så siger den næsten som Blackbird, altså de her dobbelt greb. Ellers tror jeg bare at klø på, og så snakkes vi bare ved næste gang. Og det bliver heldigvis på skolen, kan jeg regne ud, når vi ses om knap 14 dage. Starten skal du lige have med, og slutningen, det starter med den her takt, som kommer så mange gange. Så sætter den tredje finger op der, går ned i tredje takt til C, og så er der god tid der, og så kører den ellers, og så videre. Det er Morten Agnes. Vi snakkes ved. Hej hej.